Er jeg på? Okay, hej, mit navn det er Sydney Lee. Jeg er reality-stjerne, og jeg er mega kendt her i Danmark, og også rimelig meget i USA. Jeg har hørt, der kommer sygt mange mennesker til den her demonstration den 12. Til den her mega gåtur. Ja, det hele handler jo om det her O2C-møde og klima og den slags. Jeg tænker faktisk rimelig meget på miljøet. Faktisk har jeg fundet ud af, at økologisk koldpresset olivenolie er vildt godt for mit hår. Jeg er også imod den der opvarmning. Min hud, ja, den kan simpelthen ikke tåle den her meget sol, så jeg har fundet ud af, at sovsekulør fungerer rigtig fint for min hud, og så er det godt for ozonlaget. Faktisk så har jeg tænkt på, at min karriere skulle have sådan et omdrejningspunkt omkring klima. Lidt ligesom Madonna og mange af de andre superstjerner har det. Så jeg går ind for miljøet, eller imod, eller hvad man nu siger, men om ikke andet, så ses vi den 12.